Flip from Denmark, riding on Sultan Sandbag. Denmark, ja. Jeg brugte også en lille ting til teenage, derfor kan mobbe. Ja, det synes jeg, det er okay. Bulli! Men nu er hans boks, der er alt orange. Hey, no muy. Hey! Bare se, hvordan der er legnet op. Majs tisse er alt i blåt, så hun får en lille boks, der står orange spanden med hø i, og hovedspanden er orange, og orange tisse der. Og chips, der står ved siden af, der er alt lille, og så er tisse, der er siden af igen, alt blåt. Og så er vi træskilte, hvor der står ravne. Det er godt. Folk kommer også til et blåt derovre. Men de kommer faktisk til. Så I tænker ikke se min kjole, I tænker se min bukser. De er alle farver. We will now go to the arena and be ready with the next rider, back number 77.